Må jeg tage video? Hvem er du? Hey, jeg er fra Københavns Kommune. Jeg hedder Adrian. Du kan se mit navn på jeres tilladelse. Okay, det er godt. Ja. Ja, vi siger, at du må godt snakke med politi. Ja. Ja. Er det okay? Ja. Ja. I skal ligge her en måned. Jeg skal blive her i en måned, ja, lige Ja. pludselig. Ja. Så fik jeg tilladelse fra kommunen, fra politi, fra folk. Hvad? Ja. Folk, jeg tror, de hylder. Læger, eller hvad de hylder det der. Nå, på grund af, at du sultestrækker. Lige præcis. Okay. Så sagde til mig, at jeg skal beslutte på mig, jeg skal have noget, må ikke regne vejr, fordi du vil ikke gå for den her i Danmark. Ja, ja. Så politiet har sagt det på telefon. Ja. Ja. Altså, det må jeg snakke med Selvfølgelig, det må du gerne tale med afdeling mig. om, men altså, vi tillader ikke telte. Ja, så skal jeg tilladelse derovre, fordi jeg skal ikke dø. Jeg skal redde Nej, min far. selvfølgelig skal du ikke det, men altså, der er jo også nogle regler. Der er mange andre, der gerne vil lave... Ja, du siger, vi må ikke, og politiet siger, vi må godt. Hvad skal vi lytte til? Hvad skal vi lytte til? Det er jeres problemer. I skal vise os, hvem bestemmer det. Hvem bestemmer det? Vi siger alle mulige tilladelser. Men du siger nej, og politiet siger ja. Hvad skal vi lytte til? Ja, hvis vi mangler os, hvis vi mangler nogen, bare fortæller. Vi kan sende ansøgning igen. Er det okay? Jeg kommer her. Ja, med papir. Med papir. Jeg skal have min far. Jeg er helt med på, det er ikke det, det handler om. Også det er ikke min problem. Jeg har været til politi, jeg har gjort alt, hvad jeg kan. Og resten, det er ikke min problem. Ja. Hvis vi mangler, vi mangler nogen, hvis jeg mangler nogen, I må godt og sende og give mig på papir. Og det skal stå, hvad mangler vi? Hvad er det regler af? Hvad er det lov er? Okay. Jeg skal nok vende tilbage til jer. Ja. Det der er lovgivningen, det er... Jeg går ikke ud af min barn. Jeg skal have min barn. Jeg tror, at de begynder at være bange, når jeg står her og TV blænder sig. Så derfor de laver nu begyndt at være bange. Fordi jeg har 4 dage stå her og sover. Der er ikke nogen tid til mig, jeg skal fjerne den der. Jeg kan ikke stå og regne vejr på mig. Jeg skal have min barn, som de har stjælet min barn, og ikke respektere, fordi han er statsborgermand, og de har stjælet min falsk dokument. Ikke min problem. Jeg kommer ikke med krig. Jeg kommer at få min barn. Ja, det er slet ikke det, det handler om. Det handler om min barn. Det handler om det her telt her. Jo, det handler om min barn. Ja, jeg ved godt, det handler om det for dig. Men jeg ikke kommer her, fordi jeg kan lide dig. Jeg skal beslutte på mig. Jeg kommer ikke. Ja. Hvis du synes, at vi er ulovlige der, du kan vise mig papir. Er det okay? Stillet op. Ja, giv mig papir. På hvad? Papir for, at vi er ulovligt. Vi vil gerne kigge den regler. Jamen, jeg siger ikke noget. Jeg siger, skal ikke fjerne noget nu. Jeg siger bare, at de her har I ikke tilladelse til. Jeg skal have min. Ja, bare giv mig også papir. Jeg vender tilbage på mandag. Jeg undersøger det. Rolig nu. Jeg undersøger det. Og så finder vi ud af... Du må gerne undersøge, at vi skal have vores børn i baller. Ja, men det har jeg intet med at gøre. Jo. Det har jeg intet med at gøre. Nej, det har jeg ikke. Nej. Fordi folk, de lige glemmer, at det sker i Danmark. Jeg tillader ting, der bliver stillet op her. Alle demonstrationer. Også jeres. Ja. Jeg har tilladelse. Hvis jeg har ikke skrevet korrekt, jeg har lavet jeres tilladelse. Lyt efter. Jeg får lov til, hvis jeg ikke taler god dansk. Jeg godt forklare, hvad det sker. Hvis jeg har ikke skrevet korrekt, så kan jeg lave igen tilladelse, at få den der må ikke regne være på mig. I vil ikke lytte til mig. Fordi jeg ikke kommer til død. Stop. I vil ikke lytte til mig. Det handler om, at I ikke har tilladelse til teltene. Men jeg må vende tilbage. Jeg undersøger... Hvad hedder du med for din navn? Jeg hedder Adrian, det sagde jeg før. Så skal du have. Det står på jeres tilladelse. Jeg skal undersøge med de her telte, men vi har aldrig tilladt telte før med overnatning. Jeg har været telepoliti, så siger til mig, at jeg skal passe på mig. Ja, det er også fair nok. Men selvfølgelig, du ville godt regne ved i Danmark. Så jeg fik fra præst den der første gang, jeg har haft ikke. Men jeg kan ikke stå regne ved på mig. Jeg kommer, fordi jeg vil have min far. Du har søgt om en liggestol. Jeg siger til dig, når jeg var på telefon, så siger til mig, at jeg skal passe på mig. Ja, fint nok. Så skal du have. Jeg må vente tilbage. Ja, god weekend. Ja, i lige måde. Jeg er ikke fjenden her. Jeg har bare nogle regler, jeg skal overholde. Ja, vi er også med den regler. Ja.
Vi skal ikke lave ulovligt. Hallo? Ja, tak. Tak for besøg. God dag. Ja, tak. Bună seara, domnule Eric. Veniți cineva